Lørdag den 30. oktober, så er det jo tid til at få de store både op, der skal stå på land i vinter. Der er 7-8 store både i dag, og så er der nogle lidt mindre, der skal køres over bagved. Og her kommer så den første. Den mobilkran, vi har fået til denne gang, kan tage omkring 20 tons. Det afhænger lidt af ulægget. Næste båd er Klukker. Den vejer 17 tons. Sidste lørdag i oktober, der kører vores egen travelist også uafbrudt. Og jeg står i hjørnet. Så Klukker, det var den sæson. Så den lørdag er det jo rigtig aktivitet i havnen. Nå, Lunde er klar her. Stor kalmaran. Og Svanen ligger på tur. Så er klokken 20.12, og båd nummer 6 er ved at komme op. Og Thomas, han styrer det hele med fjernbetjeningen her. Så er dagens bådlift med mobilkran her ved at være overstået. Der kommer en enkelt båd mere end den her. Så er vi ved at falde med at tage både op her søndag den 31. Og det er de mellemstore både, der kan tages med en kran på en lastbil og køres lidt væk og stilles væk.